teknisk support, hvad kan hjælpe dig med? Hej! Jeg har været op og købe en iPhone i dag. Men der er bare et lille bitte problem. Ja, hvad ser ud til at være problemet? Altså, når jeg tænder for den der iPhone der, ikke? Så er det bare som om, at der er nogen, der har taget en bid af æblet derpå. Så hvis nu, at jeg kunne få sådan en ny iPhone. Kan du forresten se, at jeg sidder og tager på min bryst lige nu? Nej. Undskyld, er det her en joke? Nej, kan du ikke se min bryst lige nu? Så jeg kan få en ny iPhone. Nå, numse. Ej.